Step nummer 6, det sidste step, det handler om idégennemførsel. Så det handler især om at planlægge gennemførelsen, sådan så man kan overskue det for det første, overskue alle de opgaver, alle de initiativer og aktiviteter, der skal ske, men også prioritere dem rigtigt. Og også det her med at give viden om det til andre, sådan så der er andre uden for bestyrelsen, som både får viden om det, som måske kan få nogle af opgaverne, men som også bliver motiveret for at arbejde med det og engageret i det, sådan så det ikke kun bliver bestyrelsens projekt, men hele foreningens projekt. Det er der 3 værktøjer til.